Velkommen til Burkina Faso, lige syd for Sahara. Jeg står her i Aleppo, en virksomhed, der producerer majsmel og andre ting lavet af majs. De har lavet den her fabrik, fordi burkinerne har travlt. De flytter ind til byerne, de får jobs, og så har de ikke tid til at kværne deres eget mel. Derfor er der et gryende marked i Burkina og i regionen for landbrugsprodukter, altså forarbejdet mel, og det er det, Aleppo nu har set den her virksomhed, og derfor har de lavet den her fabrik. Det har de kunne gøre blandt andet, fordi Danmark har været med til at give nogle kreditter. Bankerne de har meget travlt, de vil gerne have deres penge tilbage meget hurtigt, og der har Danmark altså bidraget med nogle mere tålmodige penge, sådan at de har kunne få lån til blandt andet den her fabrik, som I ser bag mig. Danmark har også hjulpet med en forretningsplan. Firmaet har i dag 33 ansatte, og vi håber, at det kan være med til at skabe arbejdspladser, skabe vækst og at reducere fattigdom ved at forøge efterspørgselen på de landbrugsprodukter, som Burkina Faso har så mange af.